Vores gæster elsker ferie ved Vesterhavet. Vores strandhotel, villaerne, hytterne og campingpladsen lige bag klitterne. Her er sjove oplevelser ude i naturen. Plads til leg både ude og inde. Tropisk badeland og ægte italienske pizza. Har I også lyst til en ferie, I aldrig glemmer, så book jeres familieferie på hvidbjergstrand.dk.